ind på jeres værksted. Der leger vi med gummi, hvor man kan lave sko, tasker og alt muligt andet. Så jeg kan se, at du har taget noget med. Jeg har taget min sko med, der er lavet gummi og lidt metaltråd og så lidt elastiksnor. Skal du så lave to, eller hvad? Ja, det er en sydsko. Nej, hvor fint. Ja, men indtil videre har det så været sjovt? Ja, det har været fint nok. Okay. Vi laver også borer. Borer? Ja. Hvad er det for noget? Så skal vi ødelægge et bord, og så skal vi samle det igen. Ja, okay. Det lyder lidt specielt. Men hvad? Er lærerne gode? Hvad synes du sådan om lærerne? Ja, de er søde. De er flinke. Ja, det var da godt. Var genbrugsdesign dit første valg? Nej, det var mit andet. Okay. Så jeg var super tilfreds. Du var super tilfreds? Ja. Hvis jeg havde fået min nummer 1, det var Lars Samarbejde. Okay. Og så havde jeg bare været perfect. Okay. Så de ville have taget efter. Perfect. Hvordan har du så med genbrug, Mikas? Jeg har det godt nok. Er det noget, I også gør derhjemme? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Okay. Er der nogen bestemt grund til, at du valgte det her værksted? Nej, det var bare fordi, så var jeg sammen med Christian. Nej, ja, okay. Men er han derinde? Nej, han er syg. Han er rigtig syg. Okay. Jamen, Mikas, så siger vi tak til dig. Ja, og skal I lige se min sko igen? Nej, han er rigtig flot. Ja. Så er faktisk ikke flot. Du må godt slukke mig. Tak. Han er så rigtig stræk nu. Hvad lavede du?